som stå der. Hvor lang tid siger timer? Den siger 3 minutter endnu. Og i det sidste tid med vredesudbrud er gået ud til alle dem i kommentarfeltet. Dig, idiot! Hvorfor laver du vejskiltet? Dig, hvorfor skriver du dum kommentar? Emil, din lille taber! Dig, der hedder Danny Day, din lille taber. Dig, der hedder Jylland.dkk, din lille taber. Dig, der hedder Michelangelo, din lille taber. I alle sammen er bare haters. Hvem tror I er? I kan ingenting imod kongen. Det var noget af det værste udbrud.